Stjernegård har i dag to dansktalende balinesere som guider. Triska her er chef for alle guiderne. Det er hende, der sætter standarden, og der er ganske enkelt ikke det, hun ikke ved om Bali, dens historie og kulturen. Hvorfor har du lært at tale dansk? Jamen, det er ikke. Det er tilvældigt, hvis. Det er tilvældigt. Hvor lang tid tog det da? 6 måneder i en intensiv kursus. Så jeg lærte meget mere fra samtale sammen med gæster. Der er altså ikke, jeg kan godt hilse mig at sige, at der er ikke ret mange, der taler så godt dansk, som du gør, efter at have lært det i et halvt år. Det er svært. Meget svært. Er det svært? Virkelig svært. Hvad er det, utrolig svært sprog, siger du. Hvad er det, der er svært? Udtalen er det mere svært. Mm. Jeg har været en gang med en bondholmer. Det var den sværteste dialekt. Jeg kan heller ikke forstå. Det er forskellige dialekter, I har, det er også svært at forstå. Når I taler hurtigt, så... Ja.